Spejdermand, prinsesse eller tiger. Fastelavn står for døren, og i vuggestuer og børnehaver landet over gør man i disse dage klar til udklædning og ansigtsmaling. Det farverige fastelavnsminke er dog ikke helt ufarlig. I vuggestuen Paraplyen i Skovlunde er ansigtsmaling en naturlig del af fastelavnsfesten. Men en ny undersøgelse fra Informationscenter for Miljø og Sundhed viser, at 32 ud af 55 af de fastelavnsminker, der er blevet testet, indeholder parabener, der er mistænkt for at være hormonforstyrrende. Og det er flere forældre utilfredse med. Det synes jeg ikke er så godt. Det bekymrer mig lidt. Det gør det helt sikkert. Ikke så godt. Det skal jo ikke være stoffer, der går ind og generer i kroppen, jo. Det er sminke som det her, der indeholder de problematiske parabener. Informationscenter for Miljø og Sundhed, der står bag testen af produkterne, fremhæver parabenernes skadelige effekter. Nogle af de effekter, det er for eksempel, at man kan se skader på drengebørns reproduktionsorganer. Det vil sige, for eksempel, at urinrøret kommer forkert ud på tissemanden. Legetøjskæden Fætter BR er en af de butikker, der sælger fastelavnsminke med parabener. Toptøj, der er selskabet bag Fætter BR, kritiserer undersøgelsens resultater. Jeg mener, at der er nogle problemer med IML's undersøgelser, at man jo blandt andet går ind og advarer mod nogle stoffer, som EU's videnskabelige komité har konkluderet ikke er et problem med hensyn til hormonforstyrrende virkning. Toptøj vil ikke garantere, at man ikke udsætter sit barn for hormonforstyrrende stoffer ved at købe produkter i Fætter BR, men siger: Man kan være sikker på, at produkterne er lovlige, og man kan være sikker på, at det er nogle stoffer, som EU's videnskabelige komité har syntes var okay at bruge i kosmetik. Men selvom produkterne er lovlige, udgør de stadig en risiko. Det er ikke alene det her produkt, der giver en skade, men den samlede belastning af alle de her stoffer, som har hormonforstyrrende effekter. Og disse overvejelser har forældrene da også gjort sig i Paraplyen i Skovlunde. Ja, vi har altid været interesseret i, at vores knægt får parabenfri og det hele taget kemikaliefri produkter. Informationscenter for Miljø og Sundhed anbefaler, at man begrænser brugen af fastelavnsminke og børnemakeup, hvis man ønsker at undgå de problematiske stoffer.